God aften. Det radikale Venstre ønsker folketingsvalg nu. Efter et hovedbestyrelsesmøde på Christiansborg i dag, siger folketingsgruppens Karl Skytte, at udskrivning af et valg vil være den klogeste løsning på den politiske situation. Vi har en regering, som under tiden betragter sit støtteparti som et oppositionsparti, og vi har et SF-regeringsstøtteparti, der i høj grad er i splid med sig selv. Ja, jeg vil gerne ud over en understregning af det barokke, der jo er i den øjeblikkelige politiske situation på grund af stridighederne inden for SF. Så vil jeg gerne understrege, at ved siden af, at det i virkeligheden gør en usikker situation i Folketinget, hvor man ikke ved, om der er nogen reel mulighed for at træffe resultater, så kan blikket ikke særlig lyse. Og hvis nu denne situation og det afhængighedsforhold, regeringspartiet har bragt sig i til SF, at det kommer til at betyde, at arbejdet i Folketinget skal lægge brak ind til SF for at afklare, om de skal have kongres eller de ikke skal det, så er det ikke alene en barok politisk situation. Så er det også på kanten af det ansvarsløse over for den økonomiske opgave, vi jo skal løse. Og udlandet, først Vietnam. Kampene ved den amerikanske kontingentbase i Sydvietnam er blusset op igen. Nordvietnamesiske styrker angreb i morges Con og under en 3 timer lang kamp dræbtes 21 amerikanere. Nordvietnamesernes tab kendes ikke. I luftkrigen fortsætter amerikanerne angrebene på de nordvietnamesiske flyvebaser. Flyvepladser nordøst for hovedstaden Hanoi og lige syd for havnebyen Haiphong er ramt. Kraftigt nordvietnamesisk antiluftskyts beskyder amerikanske fly under angrebene på Haiphong. Denne film er optaget under et angreb den 5. oktober og frigivet af Nordvietnam. Amerikanerne siger, at de bomber militære mål i Haiphong, depoter, broer og jernbaner. Nordvietnameserne oplyser, at dette er almindelige beboelseshuse, der er ødelagt under bombningerne. Mange civile er blevet dræbt eller såret, men noget tal er ikke blevet opgivet.